Hvad er din tilgang til at hjælpe de traumatiserede flygtninge i arbejde? Min tilgang er, at jeg synes, at alle skal have chance. Så jeg har ingen fordom overhovedet, at de ikke kan klare det. Jeg tror, at i bund og grund alle kan klare at komme på arbejdsmarkedet. Det er bare et spørgsmål om vilje. Så jeg bruger meget i mit arbejde som jobkonsulent med de traumatiserede, at motivere mine borgere, at de skal selv tro på, at de kan. Men hvis jeg som jobkonsulent ikke tror, at de kunne klare det, så er det en paradoks situation. Så vil de heller ikke tro på, at det godt kan lade sig gøres. Jeg har i sidste år fået 10 af de traumatiserede i nogle ordinære stillinger, hvor det gik simpelthen så flot og fint. Det er en tydelig ændring i deres tilværelse før og efter de er kommet på arbejdsmarkedet. Traumatiserede flygtninge er mennesker ligesom os andre, og det er meget vigtigt, at de også finder deres tilværelse i en samfund, hvor de er kommet til på lige fod med den øvrige befolkning. Og traumatiserede flygtninge, synes jeg, vil det selvfølgelig få det bedst, hvis de kan fungere både på arbejdsmarkedet og i den offentlige liv, ligesom alle andre borgere. Jeg tror, at flere undersøgelser har vist, at den bedste integration og det bedste måde, man lærer sprog på og få venner, kan man sige, og bliver socialiseret er igennem et arbejde. Det er også vigtigt at påpege, at alle mennesker, uanset hvor det kommer fra, har lyst til at tjene sine egne penge og forsørge sin egen familie, fordi det er det, som vi er opdraget med. Hvad for samfundet så? Hvad kan samfundet få ud af, at de traumatiserede flygtninge kommer ud på arbejdsmarkedet? Det samfundet kan tjene bedst med, at traumatiserede flygtninge er på arbejdsmarkedet, er rent økonomisk, kan man sige, en stor gevinst, fordi for hver traumatiseret flygtning, som sidder hjemme, er enorme omkostninger, både ifølge kontanthjælp, men også, at når man ikke beskæftiger sig nu, så har man tendens til at sætte fokus på sygdom, og så går man til lægen ofte, og så går man til speciallæge, hospitalerne. Og det påvirker også sin ægtefælle, som også begynder at tænke i samme retning. Så det er en ond cirkel, hvor man ikke rigtig kommer ud fra. Og samtidig så er man isoleret og lærer ikke dansk og sproget, og er ikke medlem af en forening, som vi andre vil kunne være. Så det er enormt vigtigt, at den målgruppe også kommer på arbejdsmarkedet.